Mit navn er Bjarke Pedersen, og jeg er kreativ direktør i Odyssé, som er et bureau, som laver deltagelse og oplevelser. Vi arbejder med at skabe oplevelser på flere planer. Vi har vores egne produktioner. Det er en ting, så konsulenter vi en masse for offentlige institutioner og virksomheder, som gerne vil have mere deltagelse i deres oplevelser eller events eller kick-offs, eller hvad det nu skal være. Og så hjælper vi selvfølgelig også både offentlige institutioner og private forskellige steder i verden med at lave events, som passer ind til en målgruppe eller et problem, som de har, som de gerne vil arbejde med. Oplevelsesdesign for mig og for Odyssé er rigtig meget at skabe noget, som folk kan føle sig trygge i, når de går ind i. Vi tror, vi alle sammen har været til events eller oplevelser, hvor man ikke vidste, hvor man skulle gå hen, eller hvordan man skulle interagere, eller hvad man måtte eller ikke måtte. Og for os, når vi arbejder med design, så handler det om at skabe en tryg ramme, hvor der er plads til handling, sådan at når man er i eventet eller oplevelsen, så ved man præcis, hvad det er, man kan og ikke kan, at man føler sig sikker, at det er okay at snakke med andre mennesker, for eksempel, eller interagere med skuespillere, eller trykke på knapperne, eller tænde lyset, eller hvad det nu er, sådan at man føler sig fri og ikke føler sig utryg, og man føler sig som menneske set og anerkendt, og det er noget af det vigtigste, vi som mennesker har, det er, at hvis vi bliver set og anerkendt, så har vi det godt, og så får vi gode oplevelser, og så tager vi også rigtig meget imod de input, der kommer fra en eventuel oplevelse, man er en del af. Vi har ofte i vores deltagende arrangementer og events, har vi en mindre grad af teknologi, eller i hvert fald teknologi, som er usynlig, fordi vi vil rigtig gerne have, at folk oplever tingene sammen, øjne til øjne, ansigt til ansigt, frem for at man for eksempel kigger på en skærm, eller skal bruge noget teknologi og fokusere på det. Og så når vi bruger teknologi, så er det ofte meget gennemsigtigt, og noget, der er gemt væk, sådan at vi får en direkte menneskelig forbindelse og emotionel forbindelse mellem vores deltagere. Det er rigtig vigtigt med det narrative, fordi det er den måde, vi mennesker husker ting, og det er den måde, vi oplever ting. Vi oplever ting i historie, der har en start, en midte og en slutning, og forhåbentlig sker der en eller anden form for transformation i løbet af den her, hvor man ligesom har oplevet noget nyt, man er kommet et andet sted hen, og man har fået nogle nye erfaringer, som man er begejstret for at have oplevet. Så derfor fokuserer vi rigtig meget i vores design på, at der er et narrativt forløb, som skaber en tryg ramme, hvor folk netop kan træde ud af deres comfort zone og få en ny oplevelse, som de ikke havde forventet. Altså, vi er helt overbevist om, at det her med deltagelse og medskabelse er en trend, som er ved at eksplodere de her år. Rigtig mange steder ser man flere og flere, som ikke vil være passive, men gerne vil være aktive og tage del og selv være hovedpersonen. At man gerne vil opleve unikke ting, som er specielt lavet til en, eller i hvert fald skaber plads til, at man selv kan bidrage. Og det sker inden for alle brancher, og vi ser det som en stærk tendens, at der kommer mere deltagelse, og der kommer mere medskaben, og flere unikke oplevelser.